bakker op 4-1 mod FC Sydvest. Et power på den her testkamp. Det var en rigtig fin træningskamp for os på en rigtig god bane. Stor ros til Bylov Borg for at stille en god bane til rådighed for os. Det var en del af vores minitræningslejr her. Vi har været nede i Tønder og haft nogle rigtig gode forhold. Trænet 2,5 gange i går, nærmest 3 gange i går. Trænet i dag også. Drengen har trænet hårdt. Nu kunne alle spillerne få en halvleg i dag. Randrup spillede fuld tid, viste sig fint frem. Så det var en rigtig god kamp for os. Laver nogle flotte mål. Synes, at det er godt være bekendt. Det var rigtig fint. Et power på kampen på fredag, bliver det lidt en anden tilgang, man har til den? Nej, det bliver det samme. Vi skal bruge de første to kampe her på at se alle folk i spil og kommer til at blande opstillingen. Og så fra Silkeborg-kampen er, hvor vi spiller 3x45, så begynder vi at zoome os ind på holdet om 2,5 uger over i Farum. Og så kan vi sige generalprøven, det er så mod Holstein Kiel næste lørdag. Så jo tættere vi kommer på på FC Nordsjælland-kampen næste fredag, eller om 2,5 uge, jo tættere vi også kommer på det hold, vi vil stille med derovre. Programmet blev præsenteret af Odset.